Velkommen til alle dem, der er kommet herud for at støtte. Der var både plads til leg og fællessang. Da mere end 700 mennesker fra nær og fjern her til eftermiddag var samlet på Djursland. Jeg har lige snakket med en fra Aarhus, som skulle være til fest ud i dag, som så valgte at tage herud i stedet for. Alle vil de vise deres støtte til asylansøgere på Lyngbygård Asylcenter. Der er nogen, der flygtet fra deres lande og sådan noget. Og vi er kommet her for at fejre, at de er kommet. Asylcentret var natten til torsdag for tredje gang på et halvt år udsat for hærværk. Her blev der blandt andet tegnet nazisymboler på murene og sat ild til centrets minibus. Hærværk, der efterlod flere beboere bange. Maybe they need second time. Maybe they need to burn this house. And then that's why I'm so afraid. Det er en række af borgerne i netværket Venligboerne, som står bag arrangementet i dag. Det startede som en såkaldt glædesring, hvor de fremmødte går hånd i hånd for at udtrykke deres sympati. Det var fuldstændig overvældende. Så mange mennesker. Og det skal netop forsøge at give asylansøgerne trygheden tilbage. Og vise solidaritet med flygtninge, som nogle få har noget imod. Og de er feje. De kommer om natten, i nattens mulm og mørke. Og vi kommer ved dagens lys og viser, at vi vil gerne byde flygtninge velkommen. Og det hjælper dem, der var helt tæt på i torsdags. They are so nice and then they give smile. Don't worry, don't be afraid. You have full confidence, they say that. It's helped so much that there's people just coming and give smile and say you are welcome, this is country. So we feel now that's, yeah, it's so nice.